Sådan en musiker, det er, at man skal stoppe på toppen. Jeg har muligvis overvejet den her situation og spillet noget mere for jer. Ikke forventer, at I rejser op igen, men af hjertet tak for den kæmpe fine modtagelse. Og jeg håber, at jeg kan komme igen en anden god gang og spille nogle andre spændende sange med Johnny Cash. Men i hvert fald synes jeg, at vi skal have en sang, som vi i Johnny Horsborg har stor erfaring med, at folk de står på bordene og danser på stolene, og jeg forventer ikke, at jeg vil bruge gerne. Jeg har hørt andre, så den er god nok. En sang, som hedder Ghost Riders in the Sky, og nu kommer den interessant. Jeg er jo født og opvokset i Ringsted, og har været flyttet væk fra byen, og er næsten lige vendt tilbage igen, og er meget glad for at komme tilbage. Og faktisk Jonathan, som sidder dernede. Prøv lige at rejse op en gang, Jonathan. Ja, Phil Jonathan. Han er 1,85 høj, og vi var ude med vores børn, og vi er ikke bare sammen. Han har 2, jeg har 1. Og vi har også kvindelige koner. Ja, kvindelige koner. Men vi var så ude omkring Haraldsted Sø, og der fandt vi sådan en, der har ligget forskellige borgerlæg omkring jernalderen og middelalderen og deromkring. Og der var noget, der hed Ryttergården. Og der går en historie på, at der red spøgelsesheste, spøgelsereddet, de red på spøgelsesheste, for der spudede ild ud af næsen. Og den her sang, Ghost Riders in the Sky, den beskriver nøjagtigt det samme, og det er måske et bevis for, at samme historie har fundet vej til USA, da danskerne emigrerede for rigtig mange år siden. Det er en sang, der er skrevet i 40'erne, og utrolig nok så beskriver den samme historie, som man kan finde og læse derude omkring det område. Meget, meget spændende. Vi så ikke nogen heste, noget ild, eller nogen æder. Og vi havde nok at gøre med vores børn, der skulle komme tørre på skole hjem. Men her kommer det i hvert fald. An old cold woman riding out one lovely windy day. Upon the race the restless went along his way. When all the ones that might have heard of red cows he saw, the sky, and up a cloudy road. The branch was still on fire and the horse was made of steel. The horse was black and shiny and the hot breath he could feel. Up all the fear went through him as they thundered through the sky. But I saw the riders coming hard. Heard them awful cries. Swing again, she good. Yippee-yi-oh, yippee-yi-yay. Ghost riders in the sky. The face is gone, the eyes are blurred, the shadows so soaked with wind. Hard to catch the bird, but he ain't gonna get. Cause they got to ride forever on the range up in the sky. All the horses sold in fire. That's right, unfeared prize. That's right, it's low up by him, dear one golden day. If you want to save your soul from hell, I'm riding on our range. They cowboy change your ways today, you know, with us you will ride. Riding against the devil's herd.
for jer.